Jeg kommer og påstår, at danskerne ikke er religiøse. Det kan godt være, at vi har oplevet Thor og Odin, og kirkerne står tomme. Men det er bare, fordi vi har fået nogle nye kirker. Det er nogle kirker, der bliver kaldt for fitnesscenter. Og den nye Gud har navnet Sundhed. Det lyder lidt bedre på tysk. Gesundheit. Nu er problemet med al den sundhed, at folk de bliver jo allerhelvedes gamle, fordi de løber maraton med anden søndag. Og spiser gulerødder hele livet, forsager cigaretter og den slags ting. Usunde ting. Men så sker der jo det, at de bliver så allerhelvedes gamle. Og det vil de jo heller ikke være. Fordi der er jo ingen, der vil være gamle. Vi vil alle sammen være unge, altid. Så problemet er, når man sådan kommer op mod de 50-60 år, så bliver man jo rynket som et gammelt æble. Og så skal man hen til en anden doktor og betale for at få fyldt ud her og der og få sat noget hår på hovedet og sådan nogle ting der. Det har vi lavet en sang om. Den lyder sådan her. Hun kiggede sig selv i spejlet og tænkte, hvor herre bevarer mig vel. Mit liv der er ganske forfejlet. Jeg ligner en gammel aspart. Så gik hun hen til en doktor med 10 måneders opsparet løn. Skide værd med, hvad det koster. Bare, de kan gøre mig køn. Nu ligner hun Gitta Stallone. Mere end hun ligner sig selv. Med botox og silikone kan man narre fanden selv. Når hun går tur ned ad strøget, så siger de, gud, hvor er hun dog sød. Men når hun smider tøjet, er hun stadig mellem 80 og skintet. Sig selv i spejlet og tænkte, hvor herre bevares. Mit liv, det er ganske forfejlet. Jeg ligner en gammel aspars. Så gik hun hen til en doktor med 10 måneders opsparet løn. Skide bære med, hvad det koster. Bare de kan gøre. Men når hun sveder tøjet, er hun stadig